Så Høndogs nye vlog på drengen. Det er fredag. Jeg skal over til min buddy i Auning. Så jeg skal lige have toget her klokken, I don't know. Men så tager jeg tog til Aarhus, og så finder vi lige ud af, hvordan fanden han kommer og henter mig, eller om jeg tager letbanen, eller whatever. Vi skal egentlig bare hygge, trade lidt, have a good time, probably eat some fucking nice ass steaks. Han siger, at han har en eller anden fucking rådyrs kølle i fryseren. Han er i gang med at prep derhjemme. Så det bliver fucking heat, lad mig sige det sådan. Og så skal vi træne, hygge, ja, see what's up. Så bare chill weekend med buddy in Auning. Yes, sir. Så er vi sgu ankommet til Aarhus. Jeg skal lige vente på min homie, han kommer og picker mig op her. Han har lige sendt mig location, så nu venter jeg bare på, at han kommer. Så skal vi hen til Auning, og så skal vi rippe det hele, I guess. Vi finder ud af, hvad vi skal. Men prøv lige at tjekke det weather her. Bruns Galleri, jeg ved sgu ikke lige, hvad fanden det er. Men nu venter jeg bare på, at min homie, han kommer, og så ruller vi til Auning. Så vi snakkes. Moin. Boys, vi er ankommet til fucking Auning. Vi skal op og træne nu. Auning! Jeg er næsten ikke at se det. Og så skal vi ud og bade efter, så det bliver heller godt. Vi har en fucking... hvad har vi i ovnen? Det er en fucking ikke lammekølle, det er en kølle fra et rådyr. Hans far har skudt. Yes, sir. Så det bliver fucking sindssygt. Den bare ligger marinated hele dagen. Ja, det bliver fucking heller godt. Så løverne skal ramme de gym. Look at this fucking beast. Going drizzy. What up, gang? Auning Fitness her. Fucking heller varmt. Let's rip it. Se her. Ovnen i 4 timer, boys. Det er en mør fucker. Jesus Christ. Den er blevet marineret. Hvad er den blevet marineret i? Der er Fanta Branca, øl, rødvin, hvidløg, rødløg, normale løg, salt, peber, chili, spidskommen, soja, lidt ketchup, barbecue sauce, en masse honning, sennep. Det er jo, den har fået alt godt. Det er fucking Palles gavebrød i den her hus. Holy shit, vi bliver fucking stive af at spise den her steg. Så er det fandme næste dag. Drengene har valgt at drage til Mols Bjerge, så vi har pakket rygsækkerne her. Vi har lige fået nogle pandekager. Mads han står lige og ryster sine tænder. Vi drager afsted herinde længe, og så skal vi lige have købt noget mad. Har noget kød fra i går, og så har vi pakket badebukserne, fordi vi er nogle fucking badehunde. Let's roll. Dansk idyll. Får vi godt til drengen. Mols Bjerge on the road. Hvilken vej vil vi? Så er vi sgu på toppen, boys. Så er vi sgu mødt dagens første kør. Check this boy out. Hvad med dig? Kan du lide græs? Så se dunken her. Nej, du.
se det der fur, den har back. Ule. Her har været fucking gang i. Nej du. Den... Cheers. Så er der kraftigt med fresh honning out the bat. Wow. Hvad med jer? Ja. Ui! Er de bange for os? Kom så, drenge. Ui. Come on. Skal vi ikke have mit girthy grass? Damn. Tough reality. Nej, jeg synes, det var lidt spændende også. Jeg ligner dem. Fandt stranden, boys. Up a dog. Det er fucking, solen skinner. Det blæser fucking meget. Vi har sandbund, og vi har hav. Det er godt humør. Low-key en smule stiv pæk. Girthy. Så drenge, squeeze. Sorry. First step of the day. Fuck, det er nice herude, altså. Ej, det er brandvarmt det her. Fuck, det var lækkert. Lidt koldt, men... Setup det her. Oh my god. Ingen gang skrevet, når vi sprøde. Nej, tak. Det er fandme godt. Nogle ting, det er sådan, som den stopper, og så bliver det sådan med dynamik hele tiden også, og guitar, og så breaker vi lige der. Det er det, der gør det sådan genialt. Hvad rater vi setupet? Dude, homie said he knew a spot, and he definitely did. Det er sindssygt det her. Vi har pøller, vi har øl, vi har lidt håndmad. Det er fandme godt. Vi mangler lidt klitter, ikke Jens? Men ellers så... har lidt honning, ost, kiwi. Jeg havde en drøm om, vi skulle op på nogle klitter, men vi kunne fandme ikke finde dem, så det her, det will do. Det her, det er fucking sindssygt. Oh my days. Vi har dadet noget. Sidste øl, og så drengene altså videre. Vi har fucking eat up these glazzies. Ja, og nakkekoteletter, og brød og ost. Fucking festmåltid. Ja, det er sindssygt spot der. Men bare sådan luk, bare klipper, hvis du står. Ja, bare står. Sådan her er der Crazy.
vi skulle på vej hjem i toget her. Jeg tænker, det var den vlog. Tak fordi I så med, hvis I med det til the end. Tak for det. Husk at like og subscribe. Hørn dog time. Moin.